Det gør noget, som i hvert fald kan mindre skade i forhold til, hvor det her lovforslag ligger. Jeg kan ikke stå her og garantere, at lovforslaget falder, fordi det ser ud som om, der er et flertal, hvilket er helt katastrofalt. Men worst case, så kan det, eller worst case, så står lovforslaget, men måske kan vi gøre det bedre ved, at vi kan lave nogle justeringer, der gør, at det ikke kommer til at se lige så selv ud, som det er lige nu. Det skal vi i hvert fald også arbejde på, hvis det er, at vi ikke kan få stillet det her lovforslag ind i Folketinget. Så det vil jeg bare sige til jer, I er super vigtige, lige præcis i den her kamp imod det her lovforslag. Så gør alt, hvad I kan herude, uden for murene, om vi at påvirke politikerne, og nu går jeg derind, og så gør jeg alt, hvad jeg kan for at tage det her sag. Så tak fordi I lyttede. Flot tale. Lige deroppe med de meget høje vinduer, der er Folketingssalen, mine damer og herrer. Og måske skulle vi alle sammen istemme et nej tak sammen, hvis vi nu kunne sige nej tak, nej tak, nej tak, nej tak, nej tak, nej tak. Sådan. Hallo? I kan sgu da noget. Det var fedt, I mener noget. Nu vil Lotte Rod fra De Radikale også sige sin mening om den her mulige lovgivning, som vi får. Værsgo, Lotte.